På en fjerde plads, Tricks of You. Så skal vi så til at finde ud af 3, 2, 1, som jo skal en tur over på den anden side. På en tredje plads, Crazy in Action. Og så har vi på en anden plads, Boogaloo Bounce. Og førstepladsen går til B-Boys Bunkers! Hold da op. Hvad så? Følg så! Er I friske? Så skal der trænes. Det er jo lige den samme rutine, når der får noget fuldstændig vanvittigt. Hvordan er I det? Har I noget i? Hvor er det godt. Tillykke med det. Hvordan har I det herovre? Vi er super. Det var da dejligt. Det er dejligt. Tillykke med det. Hvor er det godt. Hold da op, der er en dernede, der har fået nogle pokaler, hva'? Giv dem en stor hånd herovre. Hvor er det flot. Så er der jo ikke rigtig mere at sige andet end tak til alle dommerne, tak til alle deltagerne, tak til alle jer, fordi I har været her i dag og støtter jo det her. Og så er der kun tilbage at sige, vi er Las Vegas, vi ses derovre.